Denne video handler om at installere Firefox og opsætte Firefox sådan, at man kan bruge den til Selenium test cases. Vi kan starte med selve Firefox. Nu har jeg selvfølgelig allerede downloadet den, som I kan se her, men måden man får den på, det er ved at gå ind på den hjemmeside. Her, firefox.com. Og der vil næsten altid være et link til den seneste version her. I for øjeblikket er det version 3.6. For hjælp til installation af Firefox og generelle spørgsmål omkring brugen af Firefox, der kan det anbefales at kigge her på Firefox's brugersupport site, som følger der på dansk. Der er en del guider og deslignende til at hjælpe med de almindelige problemer. Og lidt ned på siden, så kan man se her, der er guides, introduktion, opsætning, netbank, signatur og sådan noget sjovt ballade. Fås direkte. Der er også et forholdsvis velbesøgt forum, hvor man kan få svar på almindelige detaljer. Men det vil jeg uden for videoen og afdække her. Men det er et godt sted at kigge efter ressourcer til generelle Firefox-spørgsmål. Der hvor vi skal hen, det er, at vi skal installere nogle plugins til Firefox, og den første vi skal kigge på, det er selvfølgelig Selenium IDE. Hvis vi går ud på Selenium HQ, det står noget der, som er hjemmesiden for alle de her Selenium-projekter. Der kan man se, at de har en downloads-fan her. Det er den, vi skal klikke på. Selenium IDE er nummer 2 paragraf her. Og den seneste version er version 1.0.10, som også er den version, som den første, der tilføjer Ajax-support. Og det er det, vi skal bruge. Så lad os få downloadet den. Bare klik på linket, det skulle være nok. Vi bliver advaret om at installere applikationer fra det her site, men det er vi selvfølgelig nødt til at tillade for, at det sker. Ja, Selenium IDE 1.0.10 XPI. Klik på installere nu for at installere. Den bliver hentet, og sammen med en del plugins, der ligger her, der er en kodeformateret til en hel masse ting. Det skal vi ikke gå så nærmere i her, men det der er vigtigt, det er at selve Selenium IDE bliver installeret. Smid lige herud. I bunden af den her download side, et godt stykke dernede her, der har vi her Stored Variables Viewer. Klik ind på den her. Den nu tager os til Mozillas add-on site, hvor man kan hente den her fra. Den er her. Stored Variables Viewer giver os mulighed for, at vi ser her, hvis vi klikker på linket. Når man bruger Selenium IDE, som er et billede af den her, så har man mulighed for at se, hvad for nogle variabler man har gemt undervejs. Det vil sige, hvis man i sin test case skal gemme en værdi af et felt, for senere at kunne validere det i forhold til et andet værdi, sådan nogle ting, så kan man gemme det i sådan nogle lokale variabler her, men meget mere om det senere. Men for at se, hvad de er undervejs, så er man nødt til at have det her plugin. Det er faktisk ret nyttigt, så jeg vil klart anbefale det. Klik her for at installere det. Og samme som før, skal vi vente et par sekunder og installere nu. Sådan. Nu vi alligevel er, så kan vi kigge på, der er selvfølgelig en mængde plugins, der kan bruges til Firefox, men når man har med webudvikling at gøre, eller web i det hele taget, så kan jeg klart anbefale det, der hedder Firebug. Der, lad os bare søge den fra. Firebug kommer selvfølgelig med Firebug er et plugin til Firefox, men der er også en mængde plugins til Firebug. For man kan bruge nogle af de her ting, så er man nødt til at have grundpakken til den her. Derudover så kan man, hvis man vil ændre på Flash ting, kan man installere dem, og Codeburner, det er en dokumentationspakke til Firebug, så er det nemt at se, hvad de forskellige ting betyder, og så videre. Der er en bunke af dem, uanset hvad man skal interessere sig for. I testsammenhæng, der er det kun den her, der er relevant. Vi installerer lige den også. Sådan. Det er lidt større end de andre, så det tager et øjeblik. Når nu den er installeret, så er det nødvendigt at genstarte Firefox, for at de her ændringer kan træde i kraft. Det gør vi simpelthen ved at klikke her. Sådan. Vi kan nu se, at en mængde af de her plugins nu er installeret og klar til brug. Sådan. 10 nye tilføjelser blev installeret. Det var det for første video.